Hallo og velkommen til Minecraft Hack/Mine. Nå, ser I. Hack/Mine er et slags helt ny version af Minecraft. Nå, jeg håber virkelig, I vil nyde den her video. Der er lige det, jeg godt vil minde om, at jeg er sindssygt langsom. Altså en computer, og den går ikke særlig hurtigt. Jeg tror det er okay. Dårligt sted at starte spillet. Jesus. Nå, udover det, det vil være en Steve eller en kriger. Nå, så jeg er en Steve og en kriger. Og så går jeg mig en sur. Creep. Dynamite. Oh yeah. Bitch. Jeg åbnede den. Hvad er det? Der er endnu en, jeg kan åbne. Nej! Ah! Kæft rotte. Og kæft begge rotter. Alle sammen. Marker. Rotter. Wow. Oh my fucking. Creeper sprang! Nå, fuck det! Afsted! Satans. Så prøver vi lige at slippe væk fra alle de der ting, så vi kan se os. Jeg tror sgu, vi slap væk. Okay. Hvor jeg hader World Holes. Nå, vi ignorerer det bare. Slash! Nej! Raptor! Tinge! Forsvind! Ingen kan høvle hurtigere end sådan en Steve ligesom mig. Red mig! Nå, fuck dig. Nakker! Det her program går der helvede til for mig. Ja, I får da noget at grine af i det mindste. Nej! Du skal ikke krige den der, din idiot! Så hold da kæft! Lad være med det! Lad det være! For helvede! For mange mobs, for mange! Det gik meget godt. Vandet! Kom med rotter! Slime! Gå væk, du! Nu. Hvad skal en slime med en blue? Det der gør det. Nej, hvad er nu det for noget, lort? Nu er jeg blevet skræmt på livet. Hjælp mig! Creeper! En eller anden! Ind! Jeg vil ikke ind! Stop og svinder! Det mener du ikke? Lige nu, maybe jeg finder. Nej, og Spencer. Jeg har problemer nok. Jeg har
problemer nok. Jeg har ikke brug for sådan en asshole som dig til at sige mig. Gris! Fuck det. Okay, der er en enkelt creeper. Det er nemt. Rotter! Jeg hader rotterne! De er nok de værste. Fucking lorterotter! Hvad er det? Hvad skal jeg ned? Ham der. Skorpioner! Der kom de. Nej, nu dør I. Vi løber mod udgangen. Hvad fuck sker der, kællinger? Hvad fuck sker der? Nu prøver jeg lige at gå ud og ind igen. Dræber kyllingen! Hjælp! Nej! Et eller andet! Rasmus! Et eller andet! Mor! Bobby Jackson! En eller anden! Dør de nakker! Du er sgu ikke så nakker, som du troede var. Det er ikke nogen nakker, det er jeg. Du vågner af den der folk snart lidt op. Ja, tag det. Nej. Ha. Jeg kan godt åbne. Så bare kigger. Sådan er det. Dødekølle! Bogstaveligt talt. Abe! Ha. Okay, smudsler. Du er cool. Jeg tror nok lige gemme dig bag et træ, det er kæde. Otte! Nej! Jo. Gør din ting! Død det ikke! Klamme tingster! Headbutt! Nå. Nej! Jeg hader mine slimes. Jeg hader alle slimes. Dø! Ja, hvad? Okay. Nå. Det er så vel også her, vi stopper videoen. Hej hej!